fra du bliver født, er det som om folk tror, de ved præcis, hvordan du er. Ud fra dit udseende, hvordan du taler, hvor du kommer fra. Men så enkelt er det ikke. Slet ikke, når det gælder mig. Jeg er en smule mere sammensat. Jeg er Ferdinand. Du ser mig og tænker stor. Du tænker skræmmende. Du tænker, nå, han står heldigvis ikke i en porcelænsforretning. Åh, nej. Bittesmå skridt. Bittesmå skridt. Stille og roligt. Undskyld. I was younger then. Take me back to when. And I've not seen the boring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way. Nogen kamptyr. Du behøver ikke være en kamptyr. Du skal bare ligne en kamptyr. Kan du se den tynde derovre? Slå den i små stykker. Med mit hoved? Hvad vil du ellers ramme den med? Jeg er klar. Kom nu, lille fyr! Kom nu! Undskyld, jeg næsten slog dig ihjel! Au!